Det har dog ikke givet mindre luft til ideen om at opbygge reserver, dels lager af organer i klonede dyr, som får og grise. Men det er ikke alle, der er lige begejstret for at modtage organer fra dyr. Vores kamerahold fandt denne ulykkelige mand, der troede med at springe ud fra toppen af Danmarks akvarium. Så kommer vi ned derfra, det er ikke sikkert en gang til. Så kommer vi ned derfra. Har du set det, mand? Grise som orkanoler, mand. Jeg tror sgu da ikke at leve i land, hvor man kan risikere at gå ud på gaden og blive kørt over en bil. Og så kom på hospitalet og kom ud derfra som Ribbenstein, mand. Hold da op, se da positivt på det. Hvis man får et svinehjert, så kan man jo tåle at blive dækket i fløsov. Det er sgu da en skråplan, mand. Jeg tror sgu da ikke at leve i land, hvor man eksporterer bacon og beholder indvold derhjemme og propper missyge mennesker. Jeg tør sgu ikke at spise kyllingekød, hvis ikke det er gennemsdag. Ufærdig skulle jeg så tur og prøve rå svinelever ind i buruden. Jo, men hvis man får organer fra en gris, så kan man jo blive kremeret med laurbærblade på ryggen, jo. Hvad nu, hvis man får organer nok fra en gris, så risikerer man at komme til at lide den nye fødevareminister, Marianne Fischer-Bohl. Og hold da op, hunden er meget lækker. Nu kommer du fandme lige derfra. Jo, man. Så kan du godt med det, og der kom ned derfra. Nu giver jeg ikke en gat her med jer. Så godt stop med det der, nå. Åh, nej da. Så er der ingen grund til at løbe helt herop, men... Tilføje alt det papirarbejde. Det er jo kommet det med typisk, når folk lige skal hoppe ud. Ej, gris, mand. Det er penge som proptrækker. Jeg lever gennemsnitlig under 10 år. Det er skide langsigtede løsninger her som organdål. Så er til at køre til Nordpolen på cykel, mand. Så nu kan du godt komme op derfra, din klyn. Du kan ødelægge fliseren med det hopperi der. Jeg er jo fandme ud af glad for, at de ikke har tænkt sig at bruge god mave. Jo. Så skal du tage 4 frokostpauser. Åh, for fanden! Men det vil selvfølgelig ikke være så skidt en dag. Hvad er